Året er 1802. Guldhornen er blevet stjålet fra kunstkammeret, og nu er det op til dig at fange tyven. Du starter spillet ved at downloade den gratis applikation Scavenger i enten App Store eller Google Play. Når du har downloadet appen, går du ind under track-funktionen og finder guldhornstyven. Spillet starter og slutter på museet, og i løbet af spillet besøger du 7 forskellige steder i København. Ved hver lokation afspiller du en video, løser en opgave og har mulighed for at opnå point. I appen kan du se, hvor du har været, og hvor du skal hen næste gang. Ved hvert sted i spillet vil du få hints og informationer, som kan hjælpe dig med at fange tyven og løse de forskellige opgaver. Der vil være forskellige typer af opgaver, som får dig til at se byen fra et nyt perspektiv og lægge mærke til ukendte detaljer i måske velkendte kvarterer. Ved hvert sted har du mulighed for at aflytte en ekstra fil, som byder på sjove og interessante fakta om tiden og København. Det er ikke en del af spillet, men hvis du løser den ekstra opgave, kan du få ekstra point. Den sidste opgave er tilbage på museet. Har du fanget tyven?